Ja, velkommen. Godmorgen og velkommen til konference. IT i matematikundervisning i grundskolen og i gymnasium. Hvad betyder det for læring og undervisning i faget? Og hvordan kan det bidrage til dannelse i et højteknologisk samfund? Det er temaet for i dag, og konferencen er arrangeret i et samarbejde mellem Ensum og Danmarks Matematiklærerforening for grundskolen og Matematiklærerforeningen under LMFK for gymnasiet, især for STX og HF, men også med invitation til de andre matematiklærerforeninger på det gymnasielle område for HTX og HHX. Og det er faktisk sådan, at det er første gang, at der afholdes en konference i samarbejde mellem matematiklærerforeningerne i grundskolen og på det gymnasielle område. Og det er jo egentlig fantastisk, hvis Ensum kan være med til at formidle det samarbejde. Så det er i sig selv rigtig godt. Og jeg vil gerne sige tak for samarbejdet omkring tilrettelæggelsen, arrangementet her, til Elisabeth Tang og Gert Nielsen fra Danmarks Matematiklærerforening, til vores koordinatorer, netværkskoordinatorer på det gymnasielle område, Christina Cæsarsen og Jeanette Axelsen, og til Ensums sekretariat for at tage sig af det praktiske. Det er Tina og Julia og Clemen, som kommer senere i dag. Og så tak til alle medvirkende, som bliver præsenteret nærmere senere. Og selvfølgelig også tak til vores udstillere, forlagene. Vi har de her forlag, der udstiller ved konferencen. Det er vi rigtig glade for. Og udstillingerne er sat op i Svalegangen. Og jeg opfordrer til, at man sørger for at komme rundt og få besøgt udstillingerne i pauserne, og selvfølgelig i den tid, der er afsat til at se på udstillingerne efter frokost. Så ikke mindst selvfølgelig en særlig tak til jer deltagere for at komme her i dag. Det er vi rigtig glade for, at det ender med, at vi bliver omkring 120, selvom vi har været lidt sent ude med invitationen og planlægningen af det her arrangement. Men det er jo sådan, at det at afholde en konference med fokus på IT i matematikundervisningen i samarbejde mellem matematiklærerforeninger i grundskole og gymnasium, det er jo som fod i hose i forhold til Ensums vision og mission, som visionen er, at vi skal skabe en engagerende, ambitiøs og tidssvarende matematikundervisning i en kultur, som samarbejder om udvikling af praksis fra dagtilbud og hele vejen op igennem grundskole og til til ungdomsuddannelserne, både de gymnasielle og de erhvervsrettede. Og det gør vi så ved at skabe samspil mellem pædagoger og lærere, undervisere og forskere om at udvikle pædagogisk praksis. Og det gør vi på grundlag af matematikdidaktisk forskning. Det kan man læse mere om på Ensums hjemmeside, matematikdidaktik.dk, hvor man også kan se forskellige, finde inspiration til at arbejde med IT i matematikundervisningen som didaktisk problemfelt. Så det vi gør her i dag, det er faktisk at genopleve en tradition, som har været her på DPU, som Uffe Jernqvist, min kollega, har været med til at starte og stået for, at siden 2016 afholdt matematikdidaktikkens dag med fokus på formidling af matematikdidaktisk forskning til praktikere, og hvor der også har været mulighed for, at PhD-studerende har kunnet præsentere deres igangværende eller netop afsluttede PhD-projekter. Og nu foregår det så i regi af Ensum, og det tænker vi, at vi ser som noget, der skal fortsætte. I hvert fald for så vidt angår næste år, hvor vi ved, at Ensum eksisterer. Om vi også eksisterer efter 2024, det afhænger af de lykkens omstændigheder, men det er der noget, vi arbejder på. Og temaet har vi allerede besluttet
skal være matematikvejledningens didaktik. Og det bliver altså den anden fredag i marts, som næste år er den 8. i 3. Vi har fortsat ambition om at have udstilling af undervisningsmaterialer, og altså også, som nævnt, en session med posters, en postersession, hvor PhD-studerende kan præsentere, eller andre kan præsentere igangværende eller netop afsluttede forskningsprojekter. Så det vi altså har at se frem til i dag, det er, at vi har en konference, der belyser det her tema, og det sker ved hjælp af plenumforedrag om lidt. Er det Morten Misfeldt, der holder foredrag med den her titel? Og siden er det så Niels Jakob, der fortsætter. Og så har vi til slut, efter workshops i eftermiddag og inden vinreceptionen, et foredrag af Paul Drivers, som kommer fra Frontal Instituttet i Utrecht, der holder et overbliksgivende foredrag, kan man sige, om hvordan IT-matematikundervisningen har udviklet sig som matematikdidaktisk problemfelt, og giver en status i forhold til, hvordan han ser situationen i dag. Og så har vi jo workshops, og vi har fem. Der er tre, der er rettet mod grundskolen, kan man sige. En, der har fokus på, ja, der er de her to. En med matematik i indskoling, som Katrine holder, og en med fokus på matematik matematik med IT på mellemtrinet, som Marie-Louise holder. Og så har vi så Niels Jakob, som holder en workshop om matematiske undersøgelser med og uden IT, og som adresserer både, vi kan sige, som adresserer også overgangen fra grundskole til gymnasial undervisning. Og så har vi to workshops med fokus på det gymnasielle område, hvor Janus og Thomas præsenterer og diskuterer et par konkrete eksempler fra matematikundervisningen i gymnasiet. Og vi har en workshop, som Britta står for, omkring digitale teknologier i gymnasiet. Og der er nogle lokaler, og det får I at se igen, når I skal bruge det. Så det behøver vi nok ikke at dvæle så længe ved nu. Men så er der jo også tale om, at på Ensums website, matematikdidaktik.dk, der har vi jo formidlet en række temaer, matematikdidaktiske temaer, som forvidner matematikdidaktisk forskning. Og flere af dem adresserer problemfeltet omkring IT i matematikundervisningen. Og de vil selvfølgelig blive brugt og inddraget på forskellige måder i dag. Men her vil jeg bare lige kort nævne, at der til grundskolen er et tema, teknologiforståelse, som er udviklet af Morten Misfeldt, og som han givet vil trække på i oplægget, hvor fokus i høj grad er på, hvordan sådan et fokus på teknologi i form af programmering, hvordan det indebærer nogle nye begreber, som i den grad kan understøtte matematiklæring, og som har forbindelse til centrale måder at arbejde i matematik på. Og det er et tema, som man kan læse mere om på vores hjemmeside. Og til det gymnasielle område, der har vi et tema omkring digitale teknologier, som Uffe Janquist har sammen med Mathilde. Hvad hedder hun? Mere end Mathilde? Petersen? Ja. Har udviklet, og som handler om at få afdækket, hvad der er af problemfelter knyttet til især brug af CAS i gymnasiets matematikundervisning. Og der er sådan et meget hyggeligt eksempel her, hvordan en elev har gået i gang med at løse en simpel ligning, hvor der godt nok står x på begge sider, og det går faktisk ret godt et stykke af vejen, men så bliver det alligevel for udfordrende, og så tyrer eleven så til at solve. Det illustrerer, at der er nogle grundlæggende udfordringer i forhold til, hvordan vi ser det her med brug af CAS
som noget, der kan, som er et vilkår, kan man sige. Det er jo noget, eleverne skal lære at bruge, et værktøj, som bringer dem i stand til at løse også relevante og vigtige problemer, men på den samme måde, eller på samme tid, altså kan skygge for eller stille sig i vejen for, at der er nogle grundlæggende begreber også, og måske også grundlæggende matematiske teknikker, som bør beherskes uafhængigt af sådan et værktøj som CAS. Og ja, Britta har også bidraget til det her tema med en tekst om, hvordan man kan prøve, og hvordan man kan undgå eller imødegå de her uheldige effekter af uheldige blackbox-effekter, altså en blackbox-anvendelse af CAS. Og så har vi fra den tværgående gruppe et par temaer, som i høj grad også er relevant i forhold til problematikken omkring IT i matematikundervisning. Det er et tema omkring epidemimatematik, og så især et tema omkring digitale værktøjer og instrumentel orkestrering, som det så smukt hedder. Det handler blandt andet om, hvordan man med det her begreb omkring orkestrering kan organisere undervisning, så man har dels nogle instrumenterede digitale teknikker til at gøre forskellige ting, og dels har man nogle matematiske teknikker, som bygger selvfølgelig på noget matematik og nogle af centrale matematiske begreber, som er indhold i undervisningen, som kan bringes sammen i spil med hinanden i forhold til at belyse nogle problemstillinger. Og den orkestrering er noget, der skal så at sige adresseres eksplicit i undervisningen, hvis det skal være noget, hvor de to ting kan gensidigt befrugte hinanden. Og der er et eksempel her på, hvordan man kan arbejde med Euler-linjen i den sammenhæng og en række andre eksempler. Så der er forskelligt at komme efter på Ensums hjemmeside, matematikdidaktik.dk, også hvad angår brug af IT i matematikundervisning. Så ja, og så lidt til det praktiske. Der er kaffe og frugt og kage og lidt forskelligt i pauserne. Det foregår her udenfor. Der er en vandflaske til hver, det er meningen, man skal beholde den hele dagen og fylde den selv, hvis der er brug for det. Der er frokost, den er vegetarisk og lækker, plejer den at være. Og der er, det foregår ved buffet hernede i aflagen, eller buffeter. Og der er særlige afmærkede serveringer til allergikere. Der er toiletter herude og ovenover og nedenunder. Og så skal jeg huske at sige, at konferencen her bliver videooptaget, men det gælder kun det, der sker heroppe på scenen. Og der bliver ikke optaget video af workshops. Så når vi er færdige, så har vi en vinreception, og derefter, eller inden da, beder vi jer. Ja, så vi er ikke interesseret i evaluering af selve vinreceptionen. Vi er kun interesseret i evaluering af konferencen. Men det kunne være, at den var bedre, hvis den var efter vinreceptionen. Men det, ja. Og så beder vi også om, at I afleverer jeres navneskilt. Så med det, have en rigtig god konference.